Som man nok kan se her, så har vi leget lidt med vores temperaturføler her. Jeg har bedt den om at køre en temperaturalarm, hvis den er under 15 grader eller over 26 grader. Det gør jeg ved hjælp af den der, sådan, der hedder 22-kommandoen, eller 21-kommandoen. Det er der, hvor jeg slår den til eller fra funktionen, og derudover så er 22-kommandoen der, hvor vi går ind og sætter vores minimumstemperatur og vores maksimumstemperatur. I det her tilfælde har jeg sendt en syntaks til, der hedder firkant 22, firkant 0, firkant, og så 15 grader, altså 15, firkant, 26, firkant. Og så vil den altså gå ind og reagere ud for det her. Man skal dog huske, at den tager et stykke tid om at reagere på det, fordi ellers så vil den jo også blive alt for aggressiv. Og så kan vi se her, at da jeg lige gav den vores spray her, så kom den ned under 15 grader. Den viser mig, at den er på 14 grader nu. Så. Og når den kommer op på den anden side af 15 grader, altså på plussiden, så vil den faktisk også meddele mig, at nu er den inden for den lovlige temperatur igen. Men man skal bare huske så, at det foregår altså ikke lige med det samme. Så jeg skal passe på ikke at switche min plade heraf. Alting er jo plastik i dag, inklusiv selve enheden heroppe. Men altså, hvis nu vi havde tålmodighed, så ville den så komme ind og meddele mig først, at den var inden for de ideelle temperaturområde. Så står der her, temperature is back within the preset range. Det passer jo også meget godt. Og hvis det er, at vi får en overtemperatur, så vil den sige, at temperatur alert, current temperature is, og så de antal grader. Og her før, der fik jeg den faktisk op på 40 grader. Ved at give den lidt af den her, man skal bare passe på ikke lige at give den for meget i mit tilfælde. Det er jo ikke normalt, at man sidder med en varmeblæser. Men vi kan altså køre op på helt op til 100 grader på den her. Spekulerer lidt på, hvordan ledningen har det på 100 grader. Det er sådan noget. Og så minus 30 grader også. Hvis det er, jeg vil gå ind og rode med andet end temperaturalarm, altså på den til at køre en aircondition-kontrol eller bare almindelig radiatorkontrol, så er der altså en anden kommando, vi skal ind på der. Det er den, der hedder 24. Der sætter man den ind med firkant, 24, firkant, 0, firkant, og så derefter, om den kører 1, det er varme, og nummer 2, det er kuldekontrol. Og så derefter har man så, hvornår den skal aktivere lavt, og hvornår den skal aktivere høj. Altså, hvis vi snakker, at den skal køre kulde, så vil vi så sige, at den skal slukke måske ved minus 20, men køre igen, hvis den når op på, hvad ved jeg, minus 15, så står den og cykler mellem de to der. Hvis det kører for tæt, så vil der lidt stor stress. Nu kan vi også se her, at nu lykkes det mig at få den op på 40 grader igen, bare ved den varme, jeg havde før. Så ja, det er så i begge ender åbenbart, jeg kan rode i dag. Men det er altså den funktion, vi har her. Enten temperaturalarm, høj og lav, eller også en varmekontrol, kan vi også bede om at køre, enten i form af kulde eller varme.